Lige herhen bryder vandet igennem klitterne, når det stormer. Nationalpark Vadehavet har 10 års fødselsdag. I Varde Kommune strækker nationalparken sig fra Varde by til Skalling Ende. De her arealer kan du opleve på egen hånd, men husk at give dig tid og ro til den autentiske oplevelse. Pludselig vil du opleve, at Nationalpark Vadehavet kravler ind under huden på dig. Se, så er vi kommet herud på Skalling, den nordligste parkeringsplads, her ved Skummersletten. Vi skal gå en lille smule i retning mod Blåvand, og så skal vi ud og se noget rigtig fedt derude. Så lad os komme afsted. Nu står vi her cirka et par hundrede meter nord fra parkeringspladsen. Der er et kæmpe stort hul i klitrækken. Vi kan se, hvordan sandet det bliver skubbet ind over Skummersletten og danner nye klitter. For små 400 år siden var kystlinjen ind langs skovkanten, så herfra ned til Skalling Ende altså blev dannet på under 400 år. Og lige nu er der rigtig mange ting i gang her med, at der bliver skubbet sand ind. Og hele den der kæmpe store dynamik, der er faktisk en af de væsentligste årsager til, at Vadehavet også er blevet til verdensarv. Og det kan man komme ud og se herude, se hvordan der bliver dannet nye klitter, hvordan når det er rigtig stormer, at vandet det skyller igennem. Skallingen bliver hver år mindre og mindre ud fra vestsiden, og fra sydsiden bliver det, og sand forsvinder ikke, det bliver bare lagt et andet sted hen. Og når jeg sidder herude, så er det aldrig uden kaffe og kage, for det handler om bare at sætte sig ned og nyde det, give dig tid, fordi så sker der rigtig meget rundt omkring.